Yes, jeg ved, som hukommelseskort. Nogle gange går det bare super langsomt, så jeg gider ikke sidde og vente og kloge på det. Så nu er jeg ved at lige smøre mig to leverpostejmadder. Så kan der bare en video om min frokost. Så køb det her, sådan en frisk kobber. Så jeg vil lave de der svinekoteletter senere i dag. Jeg har kun sovet få timer i nat, fordi jeg havde det for varmt. Jeg må op og hente mit tæppe, så kommer til at få det for varmt også den her nat, fordi det bliver varmt de næste mange dage. For mig er det varmt, når omkring 25 grader i min stue. Det er sådan noget fugtigt varmt, og så er jeg svært at sove, når der er sådan fugtigt og varmt og indlukket. Så hvis jeg er super træt, kan jeg godt gøre, så falder jeg sådan helt i koma. Så det var jeg så ikke i går. Så jeg skal bare igennem dagen her. Det var sådan set det andet kamera, jeg skulle bruge. Så må lige gå i gang med at uploade. Jeg lavede en video til mine medlemmer. Jeg kan ikke huske, hvilken videoserie det var. Så nu putter jeg altså bare på den, der hedder Monko TV Fan Club. Jeg tror, det var den. Jeg skal bare gennem dagen, ja. Så frem til på mandag, så frem til mandag, så gør min penge op mandag, så lige kunne gemme 1000 kroner i banken, så det er bedre end 0 kroner. Så nu fik jeg lige købt en portvin til næsten 300, så det var så min lommepenge 14 dage eller så. Så jeg skal lave noget andet. Min ryg, jeg er ved at uploade video. Så nogle gange så kopierer den bare helt så flere minutter og kopierer. Så jeg er ved at lave noget andet her. Så lad os lige gå i gang med at uploade. Hukommelseskortet ind igen. Det bliver væk, det er sådan små mikro. De ryger ind under alle mulige, men så putte de med det samme på det, så bliver det altså væk. De kan ryge ind under alt muligt. De ryger ind under et eller andet der, så man ikke kan se dem. De ryger ind under pladen her, noget eller andet mærkeligt med musenvagt, eller så man kan ikke finde dem igen. Så derfor skal jeg have nogle ekstra nogen hele tiden. Så den her video handler ikke om noget, og jeg ved ikke hvad det er, for nu opser jeg bare noget video. Så det er så bare en video ud af mine 40.000 videoer. Nej, det er jo en video for mig her, der står lørdag formiddag og smør 1000 stykker. Og snakker lidt, men der er også ikke andre kendte YouTuber, der gør sådan noget. Fordi de tænker på deres sponsor og visninger og alt muligt. Så sådan nogle har jeg ikke. Jeg har ikke sponsor, og jeg har ikke nogen, der skal uploade, hvad jeg har lyst til. Så jeg skal lave en video. Hver dag jeg spiser en leverpostejmad, så kan jeg så gøre det.
Klokken er på minut over 10. Så jeg vil lige spise noget, inden jeg går helt lækker i min seng og roder med et eller andet. Jeg har ikke tænkt mig at lave noget som helst i dag. Så vil jeg lave de der svinekoteletter i eftermiddag. Mange har betalt 1.500 til... Jeg mangler betalt 1.500 til et af de der kasker det. Også en bodafskrivning 200. Jeg mangler betalt 1.700 kroner. Og der er ikke særlig mange penge i banken, så betaler jeg igen til København nu. Hvis mine tænder er knækket, så er jeg svært at tygge mad, når man ikke har nogen tænder der.